Jeg vil lige hurtigt give en kort gennemgang af, hvad man som medlem får i Music Business Coffee Club. Du går ind på musicbusinesscoffeeclub.dk. Her opretter du dig med et brugernavn og en kode. Du subscriber, og så er du inde på en backend. Her kan du se dit eget Artist Framework Workbook Setup. Et videokursus med 5 kapitler med 3 underpunkter per styk. Optagelser fra vores live sessions hver mandag mellem 8 og 9. Og her gennemgår vi simpelthen del for del dit Artist Framework, som gør dig knivskarp på, hvem din målgruppe er, hvad du vil som kunstner og artist, hvad for noget musik du laver, dit kreative flow, budgetter, markedsføring, alt det her. Alt du skal bruge for at udgive dine første singler, EP eller album. Vi snakker også live, setup, underholdning og hvordan du finder frem til dine fans og din målgruppe. Og så bliver du altså en del af det her fede community for kursisterne, medlemmerne i Music Business Coffee Club. Jeg deler ud af mine tanker, teorier og tager afsæt i alt det, jeg har lavet de sidste 10-15 år. Og så håber jeg, at du vil være med. Vi kører knivskarp pris lige nu. Tjek det ud på hjemmesiden, og så ses vi. Hej!